Hej selv, Santa Harmon her, og i dag så skal vi spille The Hack Infection del 7, eller undskyld, del 8. I den her afsnit så er det, at vi skal tjekke nogle mails, og vi går ikke så meget i dungeons, men i sidste afsnit så var det, at vi mødte ham der, Pyrus, der, som vi ikke skal invitere til vores party, fordi han er dårlig. Så ja, lad os tjekke, om jeg har fået nogle mails. Og det har jeg som sørme. Som jeg kunne sige, i sidste afsnit så fik vi så sendte hun en mail omkring, at vi skulle passe på med vores vægt og sådan noget, og vi skulle træne. Og så spurgte vi hende om hun også trænede, og det gør hun. Hun vil gerne være med i Wimbledon, og hun er på andet år i sit universitetsliv, tror jeg det er. Eller high school, altså over i USA. Sophomore, undskyld. Det betyder, at man er på andet år af et eller andet, for eksempel sportsgren, eller på universitetet, eller i high school over i USA. Det bruges mest over i USA. Så ja, nu har I lært noget nyt i hvert fald. Som I kan se, så har vi fået en advarsel, fordi vi gik igennem dungeon der, selvom vi ikke fik lov til det. Så ja, nu er det en advarsel for det. Og så kan vi se, at vi har bundet en one year anniversary, altså en pris, som vi kan få fat i vores shop, står der. Men det er ikke et shop, det er den der store der, hvor vi lægger vores ting, den der bank sted der, som vi får vores pris fra. Jeg finder, nu har I lært noget nyt, hvad sophomore betyder, eller så kan I google det. Ja, ellers kan I bare google det. Så ja, som jeg sagde før i den her afsnit, så vil jeg ikke gå igennem dungeonsene. Jeg vil mest gå igennem mails og få fat i den pris der, og så vil jeg nu vise nogle af de items, jeg har, som jeg så vil sælge. Fordi at så kan jeg nemlig købe nogle eller det hedder speed charms. Aqua Capital Mag Anu. Det er mega fedt at se faktisk, at der er folk, der har lavet flere videoer siden sidst. Altså siden jeg lavede min shoutout video, så er der rigtig mange, der har lavet en der er rigtig mange, der har lavet videoer, og det er mega nice at se. Min allerførste shoutout der var der en del, og den anden shoutout var der ikke så mange tilbage. Men så er det godt at se, at der er rigtig mange nu, at dem der ja, som er nu det hedder, og nu har fået mail igen, ja, som har lavet videoer nu. Det er mega nice at se. Congratulations, you're the big winner of our contest. Nice, tak. Please take your prize. Jeg har fået Book of Law. The Book of Law is a rare item that upgrades your character. Select the item from the item window and the character's level data will be updated. Okay. Det vil jeg også se, at jeg lige vil tage Black Rose med. Jeg har lige fået en mail jo, så lad os lige se, hvad det handler om. Yep. Og ja, jeg kommer til at slukke hele vejen, når jeg er færdig med det her. Når vi lige går ind i dungeon, så skulle vi. Vi har fået lige mail, så that drain is not doing pounding. Okay, hun kan teste os, og så skal vi gå hen til den der Boundless Corrupted Fort Walls, hvor hun lige tester os, hvor vi bruger vores Data Drain skill. Ja. Yeah. I'm waiting at this area, so come alone. Okay. Se, er sophomore in high school? Yeah, I'm a sophomore. Didn't I tell you? Yeah. You never told me, faktisk. I'm not seen on your online, so I've never thought about your age. Du har ikke tænkt på hendes alder. Did you know, at jeg er på 8. klasse? Jeg går fandme ikke i 8. klasse, i hvert fald. Jeg har kun set hende, så hun kendte ikke taleren. Okay, hun går på high school, og hun er på sit andet år. Det er så jeg mener, det er sådan gymnasieagtigt ting, er det ikke det? High school? Er det ikke sådan en korrespondance der? Altså high school, det er det samme som gymnasiet, er det ikke det? Det mener jeg. Men så må være omkring hvad? Okay, hun er omkring de 18 stykker, der vil jeg regne med. Hvor gammel selv var jeg selv der? Jeg tror faktisk, jeg var 18 på mit andet år. Tænk tilbage. Ja, jeg var 18 år, da jeg tog på andet år på Tex. Så hun var omkring de 18 år. Og vi er selv på, altså karakteren her, vi er selv på 8. klasse. Så vi er gang til, like, vi er sådan, hvad? 16 år eller sådan noget. The hell? Nå. Men ja, vi skal sælge nogle items, og det gjorde vi jo lige før, fordi vi ikke havde brug for dem. For eksempel den der Amateur Blade. Den var ikke særlig god.
alligevel. Prøv at ja, jeg tror, at jeg sælger nemlig items med for, at jeg kan få spil charms. Så jeg tror, at vi lige sælger vores layer. Ja, det gør vi. Vi sælger vores layer, så får vi nok penge til at kunne købe nogle spil charms. Eller nogle, hvad der hedder, fortune wires. Som gør, altså de der kister der, de ikke bliver trapped. Vi skal se, om vi står til, der vi gjort, og nu skal vi se, om vi kan installere den her Book of Law ting. Nå, okay. Nå, det kan man bare ikke. Alt andet mærkeligt rum. Nå. Men ja, så faktisk så vil jeg lukke for i dag, hvor jeg tager hen, og i næste afsnit, så tager jeg hen til det her sted her, hvor jeg er, og tager dig. Men jeg stopper her for i dag, og så håber jeg, at I kunne lide den her video, og så ses vi til næste gang. Peace!